Hej, mit navn det er Lilian Parker Kaule, og jeg tænker, at jeg lige vil lave en ganske kort video, som der illustrerer det klientpotentiale, som jeg ser, der findes online. Fordi jeg mener, at ganske få psykologer egentlig har kendskab til nogle af de her tal. Ofte når folk skal finde en psykolog, og de ikke nødvendigvis har en anbefaling, så vil de fleste benytte sig af en Google-søgning. I gennemsnit bliver der på nuværende tidspunkt lavet omkring 250.000 psykologrelevante søgninger hver måned. Ud af dem kan man forvente, at 15.500 klikker på en given hjemmeside. Og ca. 800 af de her besøg er potentielle klienter. I online marketing kalder vi dem for leads. Og halvdelen af de her leads, dem kan man forvente bliver til egentlige klienter, som der ender med at booke en tid. De her tal er regnet på baggrund af nogle sandsynlighedsformler og det datamateriale, som man kan finde inde på Google Analytics, hvis man interesserer sig for den slags ting. Der gøres rigtig meget for at benytte sig af det eksisterende klientpotentiale, men der kan også gøres rigtig meget for at højne det yderligere. I første omgang så er det helt afgørende, hvorvidt man har en overskuelig hjemmeside. Folk, der søger specifikt efter noget på nettet, er utrolig utålmodige. Den gennemsnitlige besøgstid er på under 1 minut, så hvis man ikke straks finder det, man søger efter på en hjemmeside, så vil de fleste klikke væk igen inden for ganske få sekunder. Når folk søger rundt på nettet, så er deres adfærd, det vil sige hvor og hvordan de klikker rundt på skærmen, den er meget intuitiv. Derfor er call to action vigtig, hvis man ønsker at højne sandsynligheden for, at besøgende på ens hjemmeside også ender med at blive bestilling-tid. Et call to action, det kan være alt fra en lille grøn knap, hvor der står læs mere her, eller et telefonnummer, man kan ringe til. Men det vigtigste det er, at de her call to action, de ligger sådan visuelt på siden på en måde, der rent faktisk minder folk om, hvorfor de sidder og søger rundt på en hjemmeside. 33% af al trafik på Google, der lander man på, den lander på den øverste placering. Det vil sige, at hvis din hjemmeside den først kommer frem på anden eller tredje side på en Google-søgning, så er sandsynligheden for, at folk de ender med at klikke sig ind på netop din side, lige 0. Google de vurderer, hvor på listen din hjemmeside den skal ligge ud fra nogle forskellige parametre. Og at forstå, hvad der skaber en god placering af en videnskab i sig selv. Det er sådan noget, som online marketingbureauer de tjener styrtende på ved at sælge gode placeringer til via søgemaskineoptimering. Men man har også mulighed for at lave betalt trafik på sin hjemmeside. Det kan man gøre både gennem Google AdWords-kampagner, AdSense. Men i sidste ende, så er det fuldkommen underordnet, hvor meget trafik man har på sin hjemmeside, hvis man ikke er i stand til at konvertere ens leads til publikationer. Og så er vi tilbage til det med at have en overskuelig hjemmeside igen.